Yes. En præsentation af indholdet i min HO. Jeg skriver i historie, og jeg har valgt emnet nationalisme og nationalkunst i romantikken. Dermed vil jeg i starten give en introduktion til nationalismen. Jeg vil skrive om, hvordan nationalismen har påvirket os som mennesker op gennem tiden, og jeg vil skrive om, hvordan nationalismen hvilke begivenheder, der har påvirket nationalfølelsen. Og min problemformulering lyder sådan her. Jeg vil undersøge nationalismens opståen og dens udvikling gennem 1800-tallet og specielt i romantikken. Jeg vil analysere og fortolke et digt af Peter Faber, Den tapre landsoldat, og et maleri af Otto Bache, Soldaternes hjemkomst til København 1849. Til sidst vil jeg redegøre for nationalismen i nutidens Danmark. Som sagt så har jeg valgt digtet Den tapre landsoldat. Det er skrevet i april 1848 af Peter Faber. Det gjorde jeg, da den repræsenterer en vis danskhed, og den sætter tanker i gang omkring, hvad det egentlig vil sige at være dansk. Og den blev brugt til at give danskerne kampgejst efter en del nederlag. Og udover det, så blev den også brugt til at give de danske soldater fornyet håb. Det ses for eksempel i anden strofe herop, at det er tyskerne, som bliver fremstået som at være fjenden. Da han indirekte fortæller, at hvis danskerne de stoppede med at kæmpe videre, så ville tyskerne ligesom overtage den danske jord. Og i strofe 3, så hentyder han til et lands nationale sprog, som er vigtigt for de enkelte lande, og som folk ikke vil blive frataget. Et andet eksempel er i strofe 4, hvor Peter Faber omtaler Dannebrog, som jo er noget helt særligt i Danmark i forhold til mange andre lande. Og dermed der virker Dannebrog særligt virkende på danskerne og den danske nationalfølelse. I strofe 5 omtaler han kongen, og jeg tror, han forsøger at komme ind på den enkelte dansker. Jeg har tænkt mig at snakke om nationalismens opståen. Jeg ser ligesom sådan 3 store hovedgrunde til, at nationalismen havde sit optog. Den startede jo ligesom i Nordvesteuropa og i Nordamerika i slutningen af 1700-tallet, og der skete en industriel revolution i Europa, og hermed opstod bredere rige og borgerskab. Og dermed er politikken en af de 3 hovedaspekter til nationalismens optog. Fordi der ligesom startede en politisk revolutionær bevægelse mod enevælden, og det vil sige, at den nye tendens var, at folk skulle stå sammen om fædrelandet og de nationale værdier. Andet aspekt, det er følelsesmæssige årsager, som styrkede den nationale sammenhold. Danmark fik jo nederlag efter Napoleonskrigen og mistede blandt andet Norge til Sverige. Danmark var da ikke længere et imperium. Under disse perioder, der opmuntrede kongen ligesom til den danske nationalisme, selvom det ikke var til gavn for ham personligt. Det tredje aspekt, det er et samfundsmæssigt aspekt, fordi at der skete en meget forandret samfundsstruktur, som jo også er en god grund til nationalismens optog, nemlig på grund af modernisering og urbanisering af samfundet. Forsvandt mange traditionelle fællesskaber, f.eks. slægts-, landsby- og hjemstavnsfællesskaber. Og jeg har, som skrevet i min problemformulering, også valgt at analysere og fortolke det her billede, som er Otto Bache. Og maleriet det udtrykker i september 1848, hvordan københavnerne jublede over soldaternes hjemkomst efter Treårskrigen. Og danskerne havde troen på, at de ligesom kunne slå tyskerne, selvom det danske tabstal var større end tyskernes efter første slesvigske krig. Og jeg valgte det her billede, da det fremhæver danskernes styrke og nationalitet i form af stolthed af fædrelandet. Og det ses, da danskerne står og vifter massivt med Dannebrogsflaget. Og maleriet det fremhæver også soldaternes betydning for Danmark, hvilket jeg blandt andet er kommet frem til, da de løfter sådan lidt på hatten, hvilket var en ret stor gestus i den periode. Jeg vil i min HO også komme ind på Danmarks nationalfølelse i nutidens Danmark, altså om den er blevet forringet eller forbedret i løbet af tiden, og hvilke begivenheder der er spillet ind. Og jeg vil også komme ind på de før nævnte 3 aspekter, altså politisk, følelsesmæssigt eller samfundsmæssige aspekter, som jo var med til nationalismens optog i første omgang. Men om de 3 aspekter har betydning, og hvilken af dem der er størst betydning i dag, det vil jeg så lave en dybere undersøgelse af.